han har simpelthen så meget energi, så han vil ikke spille en ballade nu. Så derfor så spiller vi lidt senere Godnat Thelonious. Det er for tidligt at sige godnat. Så derfor så spiller vi i stedet en nummer, jeg har skrevet til navnet John Chikai, som er født her i Aarhus, som vi har haft stor glæde af at arbejde med de sidste par år. På nogle turnéer, men den kommer her, den hedder Ris på Gaffelen. Tusind tak for det. Jeg havde lige været over Rock and Roll.